Da vi startede, var vi meget i tvivl om det her var en fantasi. Den her begyndelse på projektet har overbevist mig om, der er hold i realiteterne. Med en lang vej endnu, men det er muligt at udvikle en drone til at assistere os i de hygiejniske foranstaltninger, for eksempel på hospitaler. På hospitalerne er der sindssygt travlt. Der skal gøres rent. Der er en høj hygiejnestandard, som man skal leve op til. Samtidig det er svært at skaffe personale. Det bliver endnu sværere i fremtiden. Jeg fik jo ideen fra, at vi fløj med sundhedsdroner, altså vi kunne flyve udendørs. Kunne vi også bruge det indendørs? Var der steder, hvor det var nødvendigt at tænke på den måde, altså med en flyvende robot, uden at den generer personalet, men hjælper i stedet for. Og det gav mig anledning til at samle nogle mennesker, som kunne være med til at udvikle den. I løsningen der har vi en drone med en force torque sensor til at agere, så vi ved, hvor meget vi skal trykke for at rengøre. Oven på den har vi så det her rengøringsværktøj, som de normalt bruger ude på hospitalerne til at rengøre med. Og så har vi et indendørs positioneringssystem til, at det kan lade sig gøre for os, fordi vi er indendørs, vi kan ikke bruge GPS. Nu har vi snakket om det nye OUH, hvor der bliver højt til loftet, og der har de nogle udfordringer med at komme op under lamper, radiatorer og andet, der hænger på væggene eller under loftet, hvor de i dag skal bruge lifter. Det er sådan nogle steder, hvor den her løsning kan hjælpe. Jeg vil sige, at igennem projektet her har vi fået nogle rigtig værdifulde data, der tyder på, at det faktisk godt kan lade sig gøre. Men der er stadig nogle skridt, der mangler, før vi kan komme helt i mål. Vi er nået et langt skridt med den første del af det her, og jeg mener, den har givet en vision for et større projekt og en større opgave.